Velkommen til IVB Undervisers videomanualer. I det klip skal vi se på Flowworks version 2.8, det nyeste software til Como. Jeg starter lige op med at starte det. Jeg har lagt det her ned til hurtig start. Så vi har den hurtigt op her. Og det der er vigtigt altså for folk, som kender det gamle software til Como, det er, at der er sket visse ændringer i selve layoutet. I kan se det første layout, vi ser på i øjeblikket. Det er det layout, som Como selv kalder for vindue-tilstand. Og det betyder, at vi i øjeblikket har et meget sådan et interface, som minder meget om noget, vi kender i forvejen, hvor vi har menulinjerne oppe i toppen, og vi har vores forskellige menupunkter hernede under, hvor vi har så underpunkter under selvfølgelig. En anden ting, der er anderledes, det er, at vi i øjeblikket ser, at jeg står med et nyt dias, altså en ny tavle. Og hvis jeg klikker på plus, så sætter jeg en ny side ind, og så kan vi se, at det står over på side 2. Nu fik jeg godt nok sat et skærmdias ind i stedet for. Men det jeg kan i den nye software, det er, at jeg også kan have flere tavler åbne samtidig, så jeg for eksempel kan stå og skifte imellem forskellige tavler. Det vil sige, at hver af de her tavler, de kan indeholde x antal sider. Så der er ikke nogen begrænsninger i, hvor mange sider, der ligger inden for hver. Men det betyder, at de her, de hænger ikke sammen med hinanden. Det kunne for eksempel være mit oplæg, og så kunne jeg have en hvid notesbog, jeg så skiftede til. Hvis vi skal kigge på nogle af de andre tilstande, som det nye Flowworks den er bygget op omkring, så skal vi gå op under vis. Og så kan vi se, at vi har det her, der hedder vindue-tilstand. Så har vi også det, der hedder ramme-tilstand. Jeg skal nok vende tilbage til, hvad der kan være fordele ved de forskellige tilstande. Hvis vi vælger den, der hedder ramme-tilstand, så kan vi se, at menuerne ligger sig som rammer rundt om selve tavlen herude. Jeg har også muligheden for at klikke på det felt, der er hernede. Det hedder vis skjul hovedværktøjskasse. Så har vi den værktøjskasse, som vi nok, som de folk, som kender det gamle Flowworks, i hvert fald kender til, hvor vi havde de forskellige menupunkter hernede. Og det bringer mig over til, at hvis vi så går under filer igen, og så vælger fuldskærmstilstand, jamen så har vi noget, som minder meget om det gamle Flowworks, hvor vi ligesom har alle menupunkterne fjernet, men vi har vores hovedværktøjskasse hernede, hvor vi kan skifte imellem de forskellige værktøjer. Læg selvfølgelig mærke til, at når jeg svæver hen over de forskellige punkter, så kan I se, hvad der gemmer sig inde bagved. Så jeg kan sætte mig til at lære alle de her forskellige nye funktioner, som er i det nye software. Der vil selvfølgelig være videomanualer, som kommer og forklarer de mest gængse værktøjer i det nye software. Jeg vil lige prøve at skifte tilbage til den, som kaldes vindue-tilstand. Og det gør jeg ved at klikke hernede på filer, og så vælger jeg vindue-tilstand. Og så er vi tilbage igen. Og så kan vi se, så har jeg mine forskellige skriveværktøjer heroppe. Den står normalt på den, der hedder på blød pen, hvor jeg kan stå og skrive herudaf. Jeg kan selvfølgelig stadigvæk bruge genvejstasterne. Jeg har sådan et penselværktøj, som I nok kender, sådan lidt kalligraferingsværktøj. Og vi har overstregningstus, og vi har den her laserpen. Vi har også en ny texturepen, hvor jeg kan få den til at lave nogle forskellige mønstre i selve linjetypografien. Det var alt omkring de forskellige tilstandes i softwaren. Læg mærke til, at altså, når jeg står herinde i det, der hedder vindue-tilstand, så kan jeg gå herop under vis, og så vælge mellem de forskellige. Hvis jeg står i den, der hedder ramme-tilstand, jamen så er jeg nødt til at skal ned og klikke på filer, og så vælge tilbage til vindue-tilstand, eller vis her, og så kan vi gå over i fuld skærm tilstand. Og så er vi så nødsaget til at gå ned i filer igen, som er så indikeret ved et ikon, og så vælge tilbage til vindue-tilstand. Det var alt omkring de forskellige tilstande i det nye software fra Como, altså version 2.8.